Siden der er det ikke en prinsesse, Lyan. Nej, Den har du fået din lille søster. Jeg har ikke nogen. Gå så ud på toilettet. Nu har jeg fået et nyt hus. Og du kan tage selv her med dig. Nej. Det kan du tage med dig ud på toilettet.